Fra Christinebjerg Skolen er klar med seneste musical, nemlig 13 The Musical. Hvad er det for en premiere, vi skal opleve her på lørdag den 13. Jamen, det er virkelig en af de helt store. Det er vores musical 13, som bliver præsenteret af vores performancehold på Christinebjerg Skolen, som består af elever fra 7. og 8. årgang på afdelingen Havepladsvej. De har jo øvet, og så øvet sig lidt mere endnu. Og de er fuldstændig klar og top-tunet til på lørdag, hvor vi har premiere. Hvad rolle spiller den kreative skole i forbindelse med 13 The Musical? Jamen, vi leverer orkestermusikere til og dirigent til hele forestillingen. Det er ikke første gang, I har det samarbejde. Hvad giver det den kreative skole? Nej, det er anden gang, vi gør det, og det er vi, vi glæder os til det hvert år. Det giver os rigtig meget. Vi har i dag et ensemble, som er ved at være samspillet, som vi starter faktisk sæsonen op med at have et big band, et ungdoms big band, som øver fra begyndelsen af skoleåret og så frem til cirka jul. Og så går de over i musical mode og begynder at øve på musical repertoire, så når vi kommer til det her tidspunkt på året, så er de virkelig samspillet og har mulighed for at spille masser af koncerter rundt omkring i Fredericia by. Ja, det er skønt ikke, men måske er du ikke klar til det. Klar til det? Det var til lige bare, jeg så ikke klar til det. Hvad som helst. Okay, men det her, det er Brits dag med Kendra, og det er vigtigt for mig, at det går godt. Hvorfor sidder eleverne ikke på skolebænken og lærer noget dansk og noget matematik? Jamen, det gør de også i rigtig mange timer. I dag, når man går i folkeskole, så er der to ting, man ikke skal til eksamen i. Det ene, det er frikvarter, det andet, det er lektiecafé. Så jeg synes, der må også være plads til lidt noget andet end kun det bogbogelige og det fagfaglige. Derfor så har vi vores performance-linje hernede, eller vores performance-hold af det, hvor man har mulighed for at komme ned og prøve kræfter med det her med at stå på scenen og være en del af en større opsætning og være en del af et fællesskab, der går på kryds og tværs af vores klasser og overgangen. Det giver børnene nogle helt andre kompetencer end det, de lige kan få, når de læser en kandestøber eller et dukkehus i dansk. Når du står på scenen foran 500 mennesker, din far og mor sidder dernede, din lillebror sidder dernede, din bedste forældre sidder der, og du kommer måske til at sige noget forkert, og du skal videre, og du kommer videre. De erfaringer, den læring, den tror jeg ikke, vi kan lave i en helt almindelig dansk time over på Havepladsvej, men det kan vi faktisk hernede. Det bliver nogle elever, der får nogle andre kompetencer med, og jeg er sikker på, at det vil de kunne leve højt på og længe på i både ugerne, månederne og også årene efter. Hvad giver det dem sådan på den, skal vi sige, den korte bane, altså i den tid, hvor de har øvet sig og nu op til premieren? Ja, det giver jo et helt fuldstændigt unikt sammenhold hernede på vores hold. De dedikerer sig 100% til opgaverne til hinanden faktisk, og man ved, hvor vigtigt det er, at alle leverer det, de skal til tiden. Samtidig ved vi også, at alle gør det så godt, de kan. Laver man en fejl, så kommer vi videre. Og det er selvfølgelig også en del af gamet og præmissen. Så jeg synes, at de får virkelig noget relationelt med i rygsækken, som vi ikke kan tilbyde i den ordinære undervisning. Hvad giver det skolen, de voksne, kan jeg næsten sige, at skulle samarbejde med vores musicalakademi og den kreative skole? Jamen, det er bare nogle helt andre kræfter, som den kreative skole og teateret hernede kan lægge. Man kan sige, at den kreative skole er jo virkelig primus motorerne i vores musikopsætning hernede. Det er dem, der står for banen, det er dem, der får det korrigeret, det er dem, der har styr på opsætning af det hele. Og det er bare på et andet niveau, end det vi kan levere som folkeskole. Og så alligevel, for det er jo mange af vores elever og tidligere elever, der har været med, når vi har haft forestillinger hernede. Det er jo dem, der har siddet med i orkestret og spillet musikken. Teateret hernede stiller jo nogle fuldstændig unikke kulisser og rammer til rådighed, som er noget helt andet end det, jeg kan levere i en gymnastiksal eller i en idrætshal på en almindelig folkeskole. Så det kommer til at få et mere rigtigt og et mere professionelt udtryk. Samtidig så er det faktisk også en måde for os som skoler at bakke op omkring de stolte musical traditioner, som Fredericia som by har, og en måde at støtte en fødekæde ind til et teater og op til en kreativ skole. Jeg ved ikke, hvorfor jeg venter, fordi
Hvad giver det jeres elever sådan i forhold til skuespillerne fra Kristineberg Skolen? De skaber et fællesskab på tværs af skoler. De lærer hinanden at kende på godt. Og det er i sig selv en kæmpe gave. Det